Som jeg fortalte i det tidligere afsnit, så har jeg jo tænkt mig at 3D-printe min R2-D2. Men inden da, så er der lige et par ret vigtige detaljer, jeg skal have styr på. Ud fra hvad jeg kan læse mig frem til, så kræver en R2-D2 printe ud fra Michael Bardellis tegninger, hvis det vel at mærke er version 2. Der var jo, som jeg sagde i sidste afsnit, både en version 1, en version 2 og nu også en version 3 af de her tegninger, man kan bruge til at printe ud fra. Og jeg har valgt at gå med version 2. Og hvis man gør det, så skal man bruge cirka imellem 20 og 25 kilo filament. Og filament, det er jo det her plastikmateriale, man bruger til at 3D-printe af. Og den her spole her er der 800 gram på netto. Det vil sige, det er uden spolen. Det er det rå filament, der er i. Der er 800 gram effektivt. Og de her mener jeg faktisk, der er det mere på. Det er der også. Der er 1000 gram på det materiale, der er i her. Igen uden spolen og uden papkassen. Men der er to forskellige typer materiale, jeg har tænkt mig at 3D-printe af. Altså begge typer er plastikmateriale, fordi det er det, min 3D-printer kan køre med. Men det herovre, det er det, der hedder PETG. Og det her, det er det, som hedder PLA. Og jeg har tænkt mig at bruge begge typer til min R2-D2. Og hvorfor jeg har tænkt mig at køre med to forskellige typer, jamen det er der en lidt mere nørdet forklaring på, men som nok vil give rimelig god mening, når jeg ligesom har forklaret det. Men lad os lige gå over og kigge på plakaten en enkelt gang. Det her er jo sådan, jeg har tænkt mig, at min R2-D2 skal ende med at se ud. Men det er jo op til en selv, hvordan man har tænkt sig at male den. Der er ikke nogen, der siger, at den skal være hvid med blå paneler og sølvfarvet dome. Når jeg sidder og kigger inde på astromech.net i galleriet og ser på nogle af de billeder, alle de her droids, som andre har bygget og lagt billeder op af, så er der jo nogen, der har nogle vanvittigt flotte farvetemaer. Og mange vælger at lave deres helt eget farvetema og så kalde den noget helt andet. Eller de vælger at lave en af de andre robotter, som også er med i Star Wars-filmen. Fordi der er jo ikke kun R2-D2 med, som er sådan en astromech droid. Der er jo også andre forskellige. Den næstmest kendte i forhold til R2-D2, det er den, der hedder R5D4, altså A5D4. Og sagde A, jeg mener R5 selvfølgelig, R5D4. Og den er næsten mest kendt, fordi at den i Star Wars 4, altså A New Hope, den første, der er det den, der står ude i ørken sammen med R2-D2 og C-3PO og nogle andre robotter, hvor Javaerne prøver at sælge de her robotter til Luke Skywalker og hans onkel Owen. Og de vælger jo faktisk først den her R5-robot, og den ligner helt vildt meget R2-D2. Bortset fra, at der hvor den er blå, der er den rød i stedet for, og så er hovedet ikke sådan en kuppelform. Det er sådan lidt mere kantet i det. Og den her R5, den når lige at køre 10 meter eller sådan noget, og så springer den simpelthen i luften. Der er et eller andet, der ryger op af hovedet på den. Og Luke siger til sin onkel, at den her, den har en bad motivator. Og så er det så, at de begynder at diskutere med Javaerne om, de prøver at snyde dem, eller hvad, siden de har givet dem en dårlig robot. Og så ender de med at vælge R2-D2 i stedet for, eller rettere det vist nok C-3PO, der faktisk siger, at så vil jeg helt klart anbefale jer at tage ham her med i stedet for. Men der er en del, der bygger denne her R5D4 R5-robot. Og der kan man jo sagtens bruge de samme tegninger, fordi kroppen er fuldstændig samme. Det er bare et andet farvetema, kan man sige. Og så har Michael faktisk også lavet tegninger til, at man kan 3D-printe R5-hovedet. Så det er jo rimelig let, hvis man vil det. Men igen, så er vi lidt tilbage til, jeg vil have en R2-D2. Det er den, jeg altid har drømt om. Så det bliver sådan her, at jeg har tænkt mig at bygge den. Men jeg vil jo så sige det sådan, at
hvis R2-D2 ikke ender med at have taget livet af mig i det her byggeforløb, så kan det jo godt være, at jeg har lyst til at bygge endnu en robot senere hen. Og så vil jeg nok overveje at bygge en anden en, fordi, eller ikke måske en helt anden en, men i hvert fald en i et andet farvetema, fordi der er nogen, som sagt, der er virkelig, virkelig flotte. Altså, der er for eksempel sådan noget som en R4, rigtig, rigtig flot robot. Jeg kan godt lide farvetemaet. Der er også noget som R2KT, men jeg vil sige, det er en ret speciel robot. Jeg vil ikke komme sådan ind i detaljer på, hvad der er specielt med den nu, fordi det er faktisk en ret lang og navnlig sørgelig historie. Men ikke desto mindre, R2KT er også en super flot robot, men den forpligter til gengæld en hel del, hvis man har tænkt sig at kaste sig ud i og bygge den. Men igen, man kan jo lave den i præcis, hvad man har lyst til af farver. Så hedder det bare ikke en R2-D2 mere. Jeg har set en, der har lavet en, jeg kan ikke huske, hvad pokker han kalder den desværre, men han har malet den i Batman-tema, så den er sort og gul og har sort kappe, og den er super, super fed. Men hvis man går ind og kigger på hans Facebook-profil, så kan man også se, at han har bygget en rigtig R2-D2 og nogle efterfølgende modeller også, inden han kastede sig ud i at bygge denne her Batman-udgave af R2-D2. Men altså, det er jo også en måde, man kan vælge at gøre det på. Så kan man sige, okay, Batman har eddermame ikke noget med Star Wars-universet at gøre, men ikke desto mindre, så er den altså bare super fed. Og han får med garanti en hel masse opmærksomhed, når han er ude med den til forskellige events. Men igen, jeg har tænkt mig at lave R2-D2 som R2-D2. Og det, jeg tænker mig at gøre, det er, at alt det, der er hvidt, det printer jeg ud af hvidt PETG, og alt det, der er blåt, bliver printet ud af blåt PETG, og så er der så selve domen, som også bliver printet ud af PETG-materiale. Alt andet, som sådan noget som, det jeg egentlig kaldte fittings og greebles sidste gang, front vents, power coupling, coin return slot, alle de her riste og sådan noget rundt omkring. Alt det, der er sølvfarvet eller alufarvet, eller nu skal kalde det. Det er det, jeg har tænkt mig at printe i PLA-materiale. Og hvorfor har jeg så valgt egentlig at køre med hvidt PETG og blåt PETG for eksempel? Det er simpelthen fordi, jeg tror, at det giver sådan lidt en motivationsfaktor, at når man ligesom bygger sin R2-D2 op, fordi det kommer jo til at være et kæmpe projekt, det kommer til at tage rigtig lang tid, så tror jeg efterhånden, som jeg får samlet den, så er det altså også meget fedt, at den nogenlunde har de rigtige farver. Og ja, basalt set er det jo fuldstændig ligegyldigt, hvilke farver jeg printer ham ud af, fordi han skal alligevel slibes og spartles og grundes og males, så han kunne jo blive printet ud af whatever af farver. Men igen, jeg tror bare, at det er lidt federe at ligesom kunne begynde at få samlet ham, og så har han sådan nogenlunde de rigtige farver undervejs. Der er for øvrigt en anden fyr inde på Michael Badellis Facebook-gruppe for de her 3D-printede robotter, som har printet ud af PLA-materiale, og det skulle være så billigt som overhovedet muligt. Så han har simpelthen printet ud fra, hvad han nu kunne få af billigste ruller, lige da han ligesom har købt dem. Og det er ens betydet med, at hans R2-D2, den er simpelthen i alle regnbuens farver. Rød, grøn, blå, gul og hvid og alt muligt. Og jeg vil sige det sådan, at billederne er faktisk rigtig flotte, fordi den ligner en Lego-model. Det ligner simpelthen, at den er bygget ud af alle mulige farvede Lego-klodser. Men han skriver også selv, at han har altså en udfordring nu, hvor han er nået til at ligesom skulle begynde at spartle og male og sådan noget, fordi der er nogle steder, for eksempel foran, hvor han har blå elementer og gule elementer, der støder op til hinanden, som altså begge skal være hvide, og han skal virkelig give det rigtig, rigtig mange lag spartelmasse og primer og filler og alt muligt, for ligesom at få dækket, så når han lægger den hvide farve ovenpå, at der ikke kommer sådan en synlig skygge, hvor overgangen er imellem den hvide og den blå farve indenunder. Så der er jo altså også lige en god idé i at tænke det ind og sige, okay, jeg bør nok, uanset hvilken farve jeg end vælger, så print hele R2-D2'en ud af den samme farve, så jeg ikke har det der problem med, at jeg lige pludselig har nogle steder, hvor jeg ikke rigtig kan få dækket farveovergangene. Men hvorfor er det så, at jeg vælger henholdsvis PETG og PLA? Lad os tage en snak om det. Der er nemlig både fordele og ulemper ved at printe med henholdsvis PETG og PLA-materialerne. Altså PLA er helt klart det mest udbredte 3D-printmateriale, når vi snakker om plastik. Og der er det jo nok fordi, at det er billigt, og så er det rimelig tilgiveligt. Altså, det har ikke de store krav til indstillinger af printeren og sådan noget. For
at man egentlig får et rimelig godt resultat ud af det. Så det er et rigtig godt materiale at komme i gang med. PETG til gengæld, det er altså noget mere krævende, både omkring temperatur og indstillinger af maskinen, printhastighed og sådan noget. Hvis man ikke bruger tid på at få justeret sin printer helt ind, så har man altså svært ved at printe et rimelig godt resultat ud af PETG. Og hvorfor er det så, at jeg vælger at printe størstedelen af min R2-D2 ud af PETG-materiale, når jeg nu lige har stået og fortalt, at PLA er både billigere og lettere at arbejde med? Jamen altså, det er ud for andres erfaring, vil jeg sige, og navnligt dårlig erfaring. Fordi når jeg har siddet og læst inde på de her debatforer og inde på Facebook af indlæg, skrevet af folk, som har brugt for eksempel Michael Bardellis tegninger til at 3D-printe deres R2-D2 ud af, jamen rigtig mange har valgt at printe netop ud af PLA, fordi at man skal bruge sindssygt meget PLA-materiale. Og det her, det er relativt billigt at komme i gang med. Og hvis vi lige laver den simple matematik og siger, okay, jeg skal printe en R2-D2, og man skønner, at man skal bruge de her 20-25 kilo filament på at printe ens R2-D2, jamen så kan du hurtigt regne ud, jamen hvis der er 800 gram eller 1000 gram på sådan en rulle her, jamen så er vi jo op i en 25-30 ruller filament. Så der er altså noget sådan rent prismæssigt også, fordi PETG er en hel del dyre i forhold til PLA. Men det jeg til gengæld også har kunne læse, det er, at der er rigtig mange, der har problemer med PLA-materiale. Og der er ligesom to grupper af problemer. Det ene er, at PLA bliver rimelig hårdt, når man printer med det. Og så kan man sige, umiddelbart vil man tænke, men hårdt plastik, det er jo også det, det skal være, og det skal jo ikke være for blødt. Men det her, det bliver simpelthen for hårdt. For det første er det svært at slibe og efterbehandle, fordi det er så hårdt. Altså et hårdt materiale er sværere at slibe i. Så er der også det, at når materiale er meget hårdt, som det her, så er det ikke så godt til at absorbere vibrationer og sådan noget. Tværtimod har vibrationerne med faktisk at kunne knække sådan et hårdt materiale. Altså igen, hvis man tager noget meget hårdt plastik, og så prøver at bøje det, jamen, så vil det jo knække. Og det er lige præcis det, der sker her også. Og der er altså en hel del, der blandt andet har oplevet, at centerbenet, altså midterbenet på R2-D2, er knækket på den ene eller den anden måde, selvom at det er rigtig tykt. Så er det lige ved at knække på grund af de vibrationer, der kommer op igennem centerbenet, fordi at størstedelen af R2-D2's vægt faktisk ligger på centerbenet, i hvert fald når han kører, og så kører over en rille, for eksempel mellem to fliser, ligesom giver sådan en bonk op, så er det altså ret meget af hans vægt, det her slag, det ligesom rammer op i. Og det er ensbetydende med, at der er altså en del, der har oplevet, at de her ben her, de er flækket på den ene eller den anden måde, og derved så lige pludselig skulle til at printe dem op. Og så er der navnligt en anden detalje, og den er ikke nødvendigvis så relevant her i Danmark, men det er, at smeltepunktet på PLA her, det er noget lavere i forhold til PETG. Og der er altså nogle horrorhistorier og billeder inde på astromech.net fra folk, der har haft deres 3D-printede R2-D2, og så har kørt med den i deres bil, og så har den ligget derinde i sådan en 45 graders varme eller sådan noget. Ikke så lang tid nødvendigvis, men det har været nok til, at selve materialet er warpet, altså at han er smeltet lidt og sunket lidt sammen under sin egen vægt. Der er også andre, der har været til cosplay-udstillinger og lignende, udendørs i Californien og sådan noget, hvor solen har hamret ned, hvor at R2-D2's ben simpelthen er begyndt at bøje og give efter på grund af varmen. Og det er fordi, at PLA-materialet altså har et noget lavere smeltepunkt. Derfor har jeg valgt at gå PETG-vejen i stedet for, fordi jeg har det sådan lidt, det er virkelig, virkelig ærgerligt at have brugt rigtig meget materiale, og derved også mange penge, på at 3D-printe en R2-D2, for så at opleve for eksempel, at et ben kollapser, og R2-D2 vælter og går i stykker på en eller anden måde, og man så lige pludselig skal til at reparere og male om og printe nye dele og sådan noget. Og når man når dertil, så har man jo nok ikke tænkt sig at printe de nye dele ud af PLA, som man allerede har haft dårlige erfaringer med. Så vil man jo netop vælge noget som PETG eller tilsvarende. Og derfor har jeg sådan lidt, jeg er typen, der gør tingene ordentligt allerede fra starten af. Så jeg har ikke tænkt mig at bruge PLA-materiale til at printe alle de store bærende elementer ud af. Så sådan noget som ben og krop og dome for eksempel, har jeg tænkt mig at printe ud af PETG i stedet for, fordi PETG har et
betydeligt højere smeltepunkt. Der skal noget højere temperatur til, før det overhovedet begynder at bøje og sådan noget. Plus også, at det er en lille bitte smule blødt i det. Det er lidt ligesom ABS-materiale faktisk. Og det er også ens betydende med, at det er meget bedre til at absorbere vibrationer og sådan noget, uden det begynder at knække det sted. Altså det giver sig bare lidt, men omvendt så er det jo ikke et decideret blødt. Og så er det også meget lettere at slibe og sådan noget, fordi det er en lille smule blødere i det i forhold til PLA. Men jeg har dog valgt stadigvæk, og det er lidt set ud fra et prismæssigt perspektiv, det er, at jeg har tænkt mig at printe alle de elementer, som ikke er bærende elementer, eller elementer, der bliver udsat for slag og stød og vibrationer og sådan noget. Dem har jeg selvfølgelig tænkt mig at printe ud af PLA-materialet i stedet for. Simpelthen for at spare nogle penge. Og det bliver sådan noget som front vents og alle de her ting, som jeg viste over på plakaten. De bliver selvfølgelig printet ud af det her PLA-materiale. Hvorfor vælger jeg at printe domen ud af PETG? Jamen det er simpelthen igen ud fra, hvad jeg har læst, at folk har haft af erfaringer, og det vil sige, at selve domen bliver jo ikke udsat for slag og stød og sådan noget fra, at robotten kører. Men den bliver tilsyneladende udsat for mange slag og stød og sådan noget fra blandt andet børn og barnlige voksne mennesker, som ikke kan holde fingrene for sig selv. Igen har jeg læst og set billeder af horrorhistorier med, hvordan børn har lavet baglæns cirkelspark i hovedet på R2-D2 og flækket plastikken, eller prøvet at rive holoprojektorer ud af hovedet på ham og sådan noget. Selvom at det har foregået til offentlige arrangementer, og ejeren af robotten har stået lige ved siden af, jamen så lige pludselig er der kommet en knæk løbende over, så simpelthen prøvet at flå et eller andet ud af hovedet på R2-D2. Så ud fra de der beskrivelser der kan jeg godt se, at hovedet ser ud som om, at det faktisk kommer til at lide en del overlast, når R2-D2 er ude i det fri, eller man skal sige, er ude mellem andre mennesker. Og så er jeg lidt tilbage til, jamen så vil jeg hellere gøre det, at jeg simpelthen printer R2-D2's dome, altså hovedet, ud af PETG-materiale også. Så er jeg lidt mere på den sikre side med, at han kan holde til lidt tæsk, hvis det skulle ske. Men der er til gengæld en lille udfordring med at bruge det her PETG-materiale, fordi jeg har printet en hel del i PLA, og jeg har også printet en hel del i PETG, men det er kun PLA, hvor jeg har prøvet at printe 2 dele, og så lime dem sammen. Og jeg vil sige det sådan, at sekundlim, det fungerer rigtig godt på PLA-materiale. Altså brudstyrken er rigtig høj. Men jeg har jo aldrig prøvet at printe i PETG, og så tage sådan 2 stykker og sætte dem sammen med lim imellem. Og hvad jeg kan læse mig frem til, så er det faktisk rigtig svært at lime PETG, fordi du kan ikke bruge sekundlim på samme måde, som du kan med PLA, så skal du over i noget 2-komponent epoxy og sådan noget. Hvis det havde været ABS-plast til gengæld, ABS er virkelig svært at printe med, fordi du skal op i endnu højere temperaturer end PETG. Men til gengæld så kan man faktisk tage, hvis man tager filamentrester af ABS og putter dem op i syltetøjsglas og hælder lidt acetoner op i, og så simpelthen opløser det til sådan en mælkeagtig substans. Så kan man tage 2 elementer, der er printet i ABS-plast, og smøre denne her, man kalder det ABS-slurry. Så smører man simpelthen det på med en pensel på begge dele, og så sætter man delene sammen. Og det, der simpelthen sker, det er, at den her blanding af ABS opløst i acetone, det fuser simpelthen tingene sammen. Det smelter de 2 andre ABS-stykker en lille bitte smule, og så smelter dem sammen til et samlet stykke. Det er simpelthen ikke til at skille ad. Det var som om, at det havde været printet i et stykke. Den metode kan man altså ikke bruge på PETG. Men jeg har en idé om, at noget af det lim, vi bruger heroppe i Media Mouse, til når vi netop bygger podier og alt muligt andet til udstillinger, hvor at vi fræser det ud af forskellige plastikmaterialer, der har vi en speciel lim, vi bruger til at lime det der sammen med. Og det holder altså rigtig godt. Altså, vi kan bygge podier og sådan noget, så man kan gå og sidde ovenpå og sådan noget, uden at der sker noget. Altså uden at plastikken den simpelthen knækker i limningen. Så jeg skal lige have testet, om den lim ikke kan bruges til PETG-materiale. Jeg har en mistanke om, at det godt kan, men jeg vil godt lige være sikker, fordi det kan altså godt være en showstopper, fordi hvis jeg ikke kan finde ud af at få limet dele sammen ud af PETG, så dur det jo ikke. Altså, så kan jeg jo ikke bygge min R2-D2 ud af PETG, selvom jeg rigtig gerne vil det. Så bliver jeg jo nødt til at bygge ham ud af PLA. Men lad os lige prøve at se, om jeg ikke kan få det til at fungere ved at printe et par prøver ud af det her PETG-materiale, og så lime dem sammen. Og så må jeg jo prøve at se, om jeg kan flå tingene fra hinanden igen bagefter.